Ja. Man kan se, at hejsbevægelser, de er 14 gange højere end Øj, ja! Du ser ikke engang Maja, hun var her. For satan. Bare sådan noget som at bogle, det gør man ligesom man gør, hvis man bogler rigtigt. Man først lige ved at gå ned i knæerne. Det gør jeg i starten. Hvad skal vi til at løbe nu? Det kunne vi spørge lige. Det var så fordi, Nicolaj og hans kamp, det er lige sådan helt lidt. Og så sidder de bare ved at sige ja til Silvan. Så sidder de bare sådan her og spiller. Ja, man skulle ned med det. Men det er egentlig smart nok, at man også har mulighed for at bokse der, og der er 2 ting. Den venstre her, det er jo det at jappe med, du ved ikke. Og den anden, det er jo så det sort her. Så japper jeg kun en enkelt, så slår han dig lige, gør. Det kan også hjælpe til at gå. Skal den bare dø? Nej, jeg synes, du må se.